snakke lidt om, at hvis vi skulle på familieferie, vi skulle lave sådan en Baby Shark Challenge, hvem nu kunne høre den længst tid. Så nu tager vi lige en mini-challenge. Hvor langt har vi hørt nu? 21 minutter. 21 minutters Baby Shark Remix. Går det fint, Molly? Skal vi stadig høre Baby Shark? Ja, okay, du er klar. Okay, Molly giver i hvert fald ikke op. Nækker du? Nej. Jeg gør heller ikke. Så er der kun 40 minutter tilbage. Ja. Lille mini. Okay, lige 5 sekunders pause. Og så starter vi igen. Let's go. Tre, to, en. Jeg vidste, du ville fange den. Den lugter. Baby shark og putter i 40 minutter. Kan du snart op? Nej. Molly, skal vi høre mere baby shark? Ja, okay. Hvor lang tid har vi hørt? En time, præcis. En time? Ja, jeg skal vi klarer ikke 9 timer på ferie med den sang. Kan du slå bilen, ikke også? Ja, ja. Hvad siger du? Jeg vil gerne være med. Du kan ikke være med. Det er ikke for børn, det er for voksne, det her. Det er ikke for små pattebørn, vel? Det er ikke for små blæbørn, vel? Velkommen til Mystikyngens sommer-challenge. Sommer-fun. Hvad? Ja, det virker ikke, det her. Jo, det gjorde det altså. Det duer ikke. Nej, så er vi. Ej, så rolig nu. Ja, rolig, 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 rolig. Altså, jeg kan ikke komme forbi alle de børn her. Kone, vi laver sommer challenge. Og vinderen må vælge en sang på vej i bilen. Tag en time hjem. Spil den nonstop. Oh, nice. Det vil jeg gerne. En sang nonstop. Okay, vi starter med jonglering. Du starter. Og hvad er jonglering? Kom herude i solen, jeg kan se dig. Ja, du skal jonglere. Nej, du skal... Med fødderne? Det kan jeg ikke. Mor, du skal ikke snakke om deller, når jeg vælger at filme film, vel? Jeg har lige taget nogle deller op. Jeg har lige taget nogle deller op i fryseren. Eller jeg bokser med deller. Jeg har sagt, der kan ikke være pattebørn med. Ja, ja, det er pattebørn. Kom væk. Jeg er klar. En, to. Ja, du har tre besøg. En, to, tre. Tre, okay. Du kan gå på begge ben. Ja. Ja. En. Ej. Sidste besøg får du. Jeg gider ikke. Sidste besøg. Sidste forsøg. En, to. Okay, min tur. Jeg vil jo kun have forsøg. 2, 3. 1-0 til mig. Godt. Klapspil. Den, der først taber bolden, taber. Og gå derovre, så lige har en lille solprik derovre. Jeg kan se dig. Jeg er klar. Den, der først taber. Ja. Du er ikke, du kan være med blender, det spiller her. Du er ikke med. Nej. Vi, det var opvarmning. Åh, oh, var det et drop? Nej, det var det ikke. Nu er det nu, nu er det nu. Den er taber nu. Så kan du stå ordentligt. Nej, jeg skal. Åh, gud. Du er sejt. Okay, 1-1. Er du med, eller hvad? Åh, for sejt. Hey. Det er det, jeg vil gerne have dig. Hæk små lort. Hvor for satan da. Nu klarer din onkel, han er gammel. Du spiller, eller hvad? Hvad er du? Blå. Blå. Jeg er gul. Jeg er rød. Petang. Gentleman sport. Godt. Vi står her. Kom, vi spiller. Smid den hvide ud. Jeg kaster grisen. Grisen? Det hedder det. Okay, så ugen fisk. Jeg kaster grisen. Ja, er I klar? Afsted. Louis, du starter. Skal jeg ramme grisen? Du skal ramme den hvide. Kan du se, hvor den hvide er? Flot. Er det... Det er mig. Du skal vist øve dig lidt, hva'? Nu er det dig. Ja. Det er Sam lige på en spids, da. Louis? Louis? Hallo? Kong Louis? Hvorfor er den tættest på? Gul, eller? Er den gul, ikke? Jeg kunne godt tænke mig. Ja, to kolde pilsner, Molly. Ja, hvad? Ja, men der er nogen flyttet rundt på grisen, ikke? 1-0 til mig. Så, Louis, du starter. Ja, ja, ikke dårlig. Ja, ja, ja. Nå, dårlig. Dårlig. God. Ja, nå, hey, hey, hey. Vi begynder en kommentator her, du. Godt. Så er det sidste runde, Louis. Det er min, jamen, så tag dine røde kugler. Godt. Så er det jo faktisk den her, der afgør det. Ja. Hvem der får sangen. Ja.
Har du en sang i... Ja, det tror jeg. Oj! Uff! Jeg tjekker lige! Ja, tjek lige, om det er et godt skud. Hvad for en sang hader du allermest? Glæder du dig? En hel time på repeat. Der er ikke plads i nu. Nej, okay. Er der ikke plads i restauranten? Så dig. Så må vi se, om du kan gøre det. Det kunne jeg. Nå, men tillykke. Du må vælge en sang hjem. En hel time. En hel time. Okay. Ja. Rigtig høj, det er det, du siger. Du har fået lidt meget hvidvin hen der. En hel time med det her. Det mener du ikke, vel? Kan vi ikke? To gange, så tre gange, så skifter det. Så er vi græder også. Det er en lang tur hjem der.